Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Vi fortsætter i dag med et program om Kamma Bundgaard Sørensen og hendes liv. Kamma er 94 år og fortalte i sidste uge om sin opvækst her i Silkeborg-området i Østjylland. Hvordan det var at vokse op med en søskendeflok på 10. Kamma er 94 år og har en storesøster på Fyn på 103 år. Har nogle andre søskende her i nærheden, der er 88 og 86. Så det er en sejlivet familie, kan vi vist godt og roligt sige. Og Kamma, glad familie. Ja, velkommen endnu en gang her. Ja. Vi sidder netop på Rosengård Centret her i en af deres lokaler. Ja. Og Rosengård Centret er jo kendt for alle dets aktiviteter. Der er over 80 forskellige aktiviteter, man kan gå til her. Og Silkeborg Regionale TV har jo været nede og følge en hel del af deres aktiviteter. Der er både kunst, og der er dans, og de har haft revy her. Ja, de har haft mange ting. Og det er sådan specielt for den ældre generation. Man skal være fyldt 60 år og derovre for at gøre brug af centret her, som Silkeborg Kommune har stået bag. Men Kamma, vi skal jo høre lidt mere om dit liv. Vi skal lige tilbage til 2. verdenskrig. Du var 17 år, da 2. verdenskrig brød ud. Du er født i 1923, som jeg sagde sidste uge. Du er født samme år som Simon Peres og Henry Kissinger. Og det er bare for at nævne to kendte. Ja. Men vi stoppede sidste uge omkring 2. verdenskrig. Du var Lotte. Ja. Og du må fortælle, hvordan det var at være Lotte dengang. Og også det med at det samspil, der var mellem tyskerne og nogle af pigerne, og hvordan det var for dig. Det må jeg sige, det var meget ubehageligt, fordi jeg var jo på den side, hvor vi synes at tyskerne de skulle ikke være her. Og jeg synes det var så kedeligt, at danske piger fraterniserede med de tyske soldater. Blev kærester med de tyske. Ja, det var ikke særlig rart. Så vi prøvede ligesom at holde lidt afstand, sådan bare for. Men vi kunne jo ikke gå ind i deres liv, fordi de tjente gode penge ved det jo. Ja. Så det var mange af pigerne, det var jo fra fattige hjem, hvor de kunne få lidt ekstra. Ja. Så jeg må sige, at jeg havde en meget fornuftig mor og far, som sagde, prøv at holde dig helt derfra. Ja. Ikke også da? Ja. Ikke være uvenner med dem, men prøv at lade være med at spørge dem om noget, og så bare pas dig selv, når du går i skole, og pas dig selv, når du går hjem fra skole. Ja. For du ved ikke, hvad du kan blive spurgt om. Det er jo lige det, og du var jo Lotte. Ja. Og det at være Lotte, det må du jo lige også fortælle om, og gentage lige, hvad det vil sige at være Lotte. Ja, vi skulle passe. Servicere lidt, kan man sige. Og man lærte det der med at kunne tage telefoner og være opmærksom over, hvad der skete i luften. Og være opmærksom over, hvad man mødte i det hele taget, ikke også da? Ja. Og så kunne man så sige, hvis det var kommet længere, så skulle man måske med i en leg, og men nu stopper den jo heldigvis, ikke? Ja. Ellers skulle vi have bundet os til, at vi ville med ud og skrælle kartofler og lave mad, og, altså med vognen ud. Men jeg nåede det aldrig. Nej. Men I opholdt jer, altså lotterne havde tjeneste, og I brugte bunkeren, som vi jo har som museum her i Silkeborg. Ja, det er rigtig godt. Ja. Så det der har du brugt noget af din tid under krigen. Det har jeg haft, ja. Det er rigtigt. Der måtte man jo løbe ned, dem der sad nærmest ved bunkeren. Så vi har også mange bunker her i Alderslyst. Ja. Men de blev slettet. Så havde vi jo også sådan, det er et bunker ude ved Vesterhavet også. Ja, der var også. Men der var for langt, for vi andre løb ud. Ja. Det kunne vi ikke klare. Men det var et helt fantastisk sammenhold, når man tænker på. Altså ikke fordi vi ikke var gode venner med de andre, men der var noget, vi lærte, og det var, at vi skulle tige stille. Vi skulle ikke blande os med tyskerne. Ja. Og vi selv de unge mennesker, der kom og gerne ville tale med os, hvor vi var fra og hvem vi var, så måtte vi godt bruge vores tyske sprog så meget vi kunne. Men ellers så skulle vi holde op. Ja.
ikke? Og på, at vi ikke begyndte at fortælle noget om, hvor vi kom fra, og hvad der skete i Danmark. Vi skulle tilstille. Nu fortalte du i sidste uge om din opvækst, hvor fattige kår, og de meget fattige kår. Ja. Hvordan var det under 2. verdenskrig? Var det lidt så slemt, eller var det blevet bedre på det her tidspunkt? Altså, hvad det var værst under verden, det var jo, at vi manglede mad. Ikke? Ja. Så må man prøve at gå den om, hvad man skulle melde sig ind. Man kunne for eksempel gå ind til en læge og så sige, at man voksede ikke, eller et eller andet, så fik man lidt ekstra gryn, eller lidt ekstra mel, eller sådan en rationeringsmærke. Der var rationering. Ja, men altså, jeg synes, at det hjem, jeg var vokset op i under krigen, hvor jeg havde en mor, der kunne lave mad, og kunne sørge for, at vi havde et par støvler, der var lappet lidt, vi havde jo ikke ret meget at gå i, men inden hun gik i seng om aftenen, så sov hun efter og satte nogle små lapper på vores gummistøvler, så vi ikke fik for meget vand ind i den, når vi skulle gå næste dag. Og far, han kiggede så efter, hvad der var at brænde sig til komfur til næste dag og sådan noget. Jeg synes, det var stort arbejde for far og mor. Men man levede jo med det alle sammen på den måde, ikke også da? At de sørgede for det. Og vi skulle hele tiden fortælle, og vi skulle være hjemme inden klokken 10. Der var ikke noget at gøre. Men krigen, den sluttede så der i 1945. Ja. Nu ved jeg ikke, om du hørte radio dengang, at frihedsbudskabet det lød fra London. Jo. Det må have bragt dig en stor glæde. Med vores nabo, han havde en lille radio. Vi kan du huske det? Ja, ja. Dengang, at det budskab kom over radioen. Hvor de bankede, nu bankede det på den. Nu kom udsendelsen fra London. Ja. Ja. Tyskerne havde overgivet sig. Ja. Og så bare kom ind på torvet, hvor vi stod med små flag. Ja. Ikke også da? Og hvad hedder det? Hørte budskabet ind til flere gange. Jo. Det var en stor dag. Ej, det var godt nok en stor dag. Nu skulle man rigtig til at lære noget. Nu skulle vi ud og se noget. Ikke også da? Men du tænkte ikke på dengang, at der var faktisk et område i Danmark, der ikke var befriet? Nej. Det hørte man ikke noget om? Nej. Jeg tænker her på Bornholm. Jeg kan ikke huske, jeg har hørt det i hvert fald. Bornholm var jo ikke befriet på det tidspunkt. Ja. Og var jo fortsat besat et helt år mere, end der er russerne, efter at tyskerne forlod øen og bombardementet på Bornholm. Hørte man noget om det dengang? Nej, jeg gjorde ikke i hvert fald, og jeg har heller ikke senere, det ved jeg flere af mine veninder, der gik videre, fordi de havde råd til at komme ind på studenterskolen og det der. Og de fortalte mig meget om, hvad de nu havde lært meget mere om, end vi andre havde på krigen. Så der var jeg lidt afst. Der var ikke noget at gøre. Nej. Jeg kunne jo ikke bede om at få ekstra hjælp derhjemme. Nej. Sådan var det. Ja. Nej. Men nu er jeg, ved du, jeg er fra Bornholm, så jeg tænker jo mange gange på, at man havde jo fest i hele Danmark, eller undtagen Bornholm, som stadigvæk var besat af både først tyskerne, og så kom russerne og bombede Rønne og Nexø. Nå, men det er jo ikke det, vi skal snakke om. Det var mere det, om man som menig dansker hørte noget om det. Naboen havde en lille radio, som vi kunne løbe ind til ham og høre lidt om. Men sådan, volumen i den kunne man ikke rigtig fatte. Jeg kunne i hvert fald ikke. Nej. Jeg var optaget af, om vi skulle have med næste dag, og hvad jeg skulle have med om i skolen, og hvad mine skolekammerater mente om det og noget. Det var, vi var jo ikke sådan. Jeg var ikke så oplyst. Jeg passede min skole, og min mor derhjemme hjalp så godt jeg kunne. Ja. Men det var ikke, vi var ikke sådan. Far har nok vidst noget mere om det, men han talte ikke meget til det om det. Jeg tror, han var bange for, at han skulle blive sendt ud. Ja. At han skulle blive involveret i krigen. Han fortalte os ikke, hvor han havde været hen om aftenen og noget. Nej. Han har aldrig gjort det siden heller. Nej. Jeg ved ikke. Nej, men kan man vi forlade krigen? Krigen er overstået. Ja. Så nu går der fremad. Storm P, han sagde jo, jeg tror det var lige efter, at nu har vi fået fred. Ja. Nu mangler vi bare ro. Ja. Det var Storm P, der sagde det lige efter krigen, eller skrev det. Det er rigtigt. Ja, og det er man lige ved at sige igen. Så.
Ja, det er. Var det rigtigt nok? Ja. Men det er så spændende. Så begynder at livet jo efter krigen, og ja, ja. Du er stadig, du er på Fyn på det her tidspunkt, når krigen den slutter. Jeg blev gift under krigen. Ja, du blev gift under krigen, og I var flyttet til Fyn. Det var fordi, hvis nu at tysken, det var det der med, at russerne kom nærmere og nærmere og nærmere. Ja. Ja, og så ham jeg var forlovet med, ja, som jeg regnede med, at jeg skulle giftes med. Ja. Så blev vi ved med at spørge far og mor, hvor vi ikke godt kom ned i kirken i mørke, det var der under mørkelægningen, ned til en præst og blive viet. Ja. For hvis det bliver mere, og vi kommer i koncentrationslejren, så kan det være, at vi får lov til at følge sig. Den måde blev jeg gift på. Der har aldrig været bryllup, men der har været sølvbryllup engang. Det var simpelthen fordi, at I var bange for ja, var at blive skilt for, at komme i koncentrationslejre. Ja, ja. Var det tyskerne, I var bange for, eller var det russerne, I var bange for? Det var russerne, vi var bange for. I havde altså hørt, at de var kommet til Bornholm, ja. Og man havde begyndt at få en frygt for, russerne skulle også gå videre. Ja. Okay. Så du tror, at vi var glade, at vi gik ud af kirken, vi får velsignelsen af præsten. Ja. Så 25 år efter, der holdt vi sølvbryllup. Sølvbryllup, ja. Og hvor, jamen, langt, det var hvor altså, mange år fik I jamen, lov at være vi var sammen? Jo så, at vi var jo så bange for at så skilt, tænker du nok. Vi var så forelskede i hinanden, ikke? Ja. Hvorfor skulle vi sendes hver til sit sted? Ja. Ikke? Men ja. Hvis vi var gift, så havde vi chancen for, at vi kom til at følge sig. Ja. Ikke også da? Men nu jeg taler meget med ham om, nogen skal gå ned og fortælle. Det er en mærkelig, jeg har en mærkelig idé om, at jeg går ned til hans gravsted. Og det gør jeg næsten jævnligt, og fortæller ham, hvad jeg har oplevet. Så. Nu skal jeg så, når jeg kommer derned nu i morgen eller i overmorgen, fortælle ham, ja. At nu har jeg fået opfrisket lidt, og jeg håber, han sover godt. Det er en mor også har afreageret på. Jeg kan jo ikke stå og græde hver dag dernede. Jeg var så, han var en flink en, jeg blev gift med, og en flink mand, jeg har haft. Hvor mange år var I gift, inden han døde? Han er jo så død, og jeg kan snart ikke huske det mere. Nej. Men I havde i hvert fald forkert tal på. I nåede i hvert fald at få sølvbryllup. Ja. Men I nåede ikke guldbryllup. Så det er der omkring. Nej, vi har ikke fået guldbryllup. Nej. Men jeg skal så lige høre, boede I så resten af livet på Fyn, eller jeg mener, i jeres ægteskab, boede I så på Fyn? Eller flyttede I tilbage til Silkeborg? Nej, vi boede i Odense. I boede min mand, Odense. Han læste derovre til revisoreksamen. Og han havde gode stillinger derovre. Ja. Han var aldrig med tilbage til. Det var først, da jeg blev alene her for 15 år siden. Ja. Der rejste jeg tilbage til Silkeborg. Ja. Men han har da fulgt med dig. Du siger, han er begravet her i Silkeborg. Ja. Da han døde. Ja. Vi har kom han her til Silkeborg. Ja. Jeg havde købt et gravsted. Du har tænkt forud. Ja. Ja. Og så havde jeg fået lavet en meget flot søjle af hvad hedder han nu? Ham der laver søjler. Og en søjle, den hedder Lyset. Ja. Den står dernede, den har jeg betalt. Okay. Jeg er lige glad med at have er det Vestre Kirkegård, vi snakker om? Det er Allersløs Kirkegård, den er meget flot. Ja, det er den. Det er den. Ja. Og der er en enorm flot skulpturudsmykning. Ja, det er den. Ja. Så der med min spaceretur går den vej ned, og så hilser jeg lige på mand, og så går jeg videre til og kigger på de forskellige gravsteder. Men vil det sige, Kammer, at du har været aktiv i forretningslivet helt indtil du blev pensioneret? Det var jeg. Ja. Ja. Det har været sjovt altid. Du vil sige, du tog den der uddannelse i trikotageforretningen og blev ekspedient, og det har du så gjort. Altså, ja, så stort har jeg set hele dit liv. Forskellige steder. Så havde vi en søstersvor, der havde en lille forretning, hvor de solgte rammer og billeder, og havde de travlt, så meldte jeg til der. Og et andet sted, så hjalp jeg også der. Så, ja, så jeg er meget aktiv uden for mit eget hjem. Ja. Det er også der. Så. Men så kommer vi jo så til, hvad skal vi sige, dit pensionistliv. Ja. Du blev pensioneret som 65-årig, går jeg ud fra. Ja. Og hvordan var det? Og pludselig at gå fra et aktivt liv og blive pensioneret, det er jo det store, hvad skal vi sige? Jeg har ikke svært fornemmelse af. Nej.
Fordi du er jo stadigvæk meget aktiv. Jeg var stadigvæk. Hvad for noget? Du er jo stadigvæk meget aktiv. Ja, ja. Så jeg tænker aldrig over det. Nej. Det gør jeg ikke. Ikke så jeg kan sige det endnu, hun er godt det her. Du er 94 år. Ja. Og jeg ved jo, der er mange, i, når de når altså, pensionsalderen eller det, de har meget svært med for eksempel at klare en computer eller en iPad. Ja, ja. Men det har du jo lært. Ja, ja, jeg har lært. Der er noget med, at du sidder med en iPad. Ja, jeg har den ikke med, men ellers den har jeg meget med, for jeg fotograferer med den og indtaler på den. Og følger med børnebørnene. Ja, ja, ja. Jo, vi har mange små hilsner. Du synes ikke, at det er besværligt og svært at finde ud af? Nej, det eneste, jeg har lidt besvær med, det er mine øjne. Nu har jeg briller på, og det er, fordi jeg ser bedst uden briller. Okay. Derfor er der ingen glas i. Der er jeg ikke engang lagt mærke til. Så vil det sige, så vil du sagt for længe, hvorfor tager du ikke briller på? Ja, det er fordi, nu er jeg fri for det, for nu har jeg briller på. Nu siger folk aldrig til mig, kammer, du skulle også begynde at bruge briller. Ikke også da? Det jeg overstår, så købte jeg et par uden glas. Og dem går jeg med, nu hører jeg aldrig mere. Nej. Det er da fint. Jamen, jeg skal bare sørge for, så sige det, at der er ingen grund for at diskutere det. Men det er så gamle, jeg blev egentlig ren og skær forkalkning, og det kan de ikke gøre noget ved. Nej. Men jeg kan, hvad hedder det, sagtens klare mig uden briller på. Men jeg kan jo ikke køre bil mere uden briller. Nej. Jeg må ikke køre bil mere. Nej. Det gjorde jeg til, at jeg var 88. Det gik godt nok. Men så... Men du cykler jo. Hvad for har du? Cykler da. Nej, jeg går. Du går? Ja. Ja. Jeg synes, der var nogen, der fortalte mig, at du stadigvæk cyklede, men det gør du måske. Jamen, jeg prøver mig ikke om at cykle. Nej. Fordi hvis det er, at jeg kommer op på en cykel, og du ikke kan se de små kantsten der. Ja. Med briller på. Selvom det er en glas på. Med de briller, som ikke nej, er briller. Cyklen den gør jeg ikke mere. Nej, okay. Nej. Så prøvede jeg at købe sådan en lille... Hvad hedder, en lille en, jeg kunne se på. Men den havde jeg kun i 8 dage, så opdagede det. Det kunne da ikke nytte noget, jeg sad der og kørte på den ned til købmanden og kørte hjem igen. Så solgte jeg den, fik det samme for den, som jeg havde givet, og så begyndte jeg at gå. Og nu går jeg. Ja. Så købte jeg nogle laser, betalte jeg selv. Når jeg skal have varer med hjem, så kan jeg fylde dem ned i sådan en lille kår der. Ja, for du behøver da ikke rollater normalt. Nej, men når jeg skulle handle. Ja, når du skulle handle. Jeg kan ikke være 2 liter mælk og sådan noget. Nej, det kan jeg godt se. Så kører jeg ned og handler, men ja. Og så kører jeg hjem og sætter den med sine og hus, og så går jeg hjem. Ja. Men du klarer det også derhjemme, forstår jeg. Du har ikke nogen problemer, hvis der er køkkenvasken, der stopper til. Du har en helt bestemt metode, har jeg hørt. Ja, jeg klækker selv rent. Der var noget med, at du bruger en ostehøvel til køkkenvasken, når den er stoppet. Ja. Den har jeg også. Og du gør selv rent? Du har ikke nogen til at hjælpe dig? Ja, jeg gør selv rent. Jeg får tilbudt hjem. Ja. Ikke også da? Ja. Og så en gang imellem, så sender de en sådan, de har jo nogle unge piger, der skal lære sig. Så ringer de og spørger, om jeg kan tage nogen. Ja, og sådan en halvanden time eller noget. Og så syr du også i din... Nej, jeg syr ikke så meget, for jeg kan jo ikke se ret meget at sy mere. Nej, men du har da syet... Jeg spiller golf. Ja, når du spiller golf også? Ja, det kan du stole på, jeg gør. Ja, ja. Jeg er rigtig ivrig endda. Okay. Jeg har vundet nogle præmier 2 gange på en Englands rejse ved at komme ind som nummer 1. Jamen, det kan være, at vi skal følge dig en dag, hvor du er ude og spille golf. Vil du med over og have en tur? Ja, ja. Jeg har mit stående. Ja, ja. Det er klart. Det må vi du lave et... Du kan godt låne et par køller af mig. Det må vi lige lave et indslag om på et tidspunkt. Ja, det er godt nok. Det er en herlig sport. Spiller du turnering med nogen på din egen alder, eller cirka på din egen alder? Nej, det gør jeg ikke. Eller... Jeg spiller med dem, der står ved. Jeg kører det, hvis jeg kan få lejlighed. Jeg kører med nogen, for jeg må ikke selv køre bil nu. Nej. Men jeg har spillet rigtig meget, hvad hedder det, hvor jeg havde bil. Så kunne jeg jo køre og spille på pladserne rundt omkring. Jeg har også været meget i udlandet og spille golf. Ja. Det har jeg. Det må jeg nok sige. Men jamen, nu, din golfinteresse, hvornår startede det? Hvad? Din interesse for at spille golf, hvornår startede det? Er det noget, du har gjort i mange år så?
Nej. Eller er det kun efter du blev pensionist? Nej, jeg har spillet i langt over 20 år. Okay. Jamen så er det jo også. Jamen, jeg, så er det jo også mand, efter du blev pensionist, at du ja, begyndte. Ja, men mens min mand var levende, da Melbjørns begge to ind og gik to år for mig. Han skulle jo også til at have noget, ja, i stedet for at gå hjem. Han var ikke så interesseret i havebrug. Så vi tog kurser. Men det er altså efter I blev pensionister, at de begyndte at interessere jer. Jamen, ja. Så jeg sørgede for at holde jer aktive. Ja. Vi spillede på en dejlig bane, de havde nede en i Svendborg, og en i Ringe, og en i Odense. Jo, vi var rigtig gode sammen til at komme ud, og han var glad for det. Det var han. Han havde jo dårlig hjerte, så han skulle med ud hele tiden. Så I, jeg kan forstå, Kamma, at du holder dig aktiv, og du er også hernede på Rosengårdcentret jævnligt. Ja, jeg kommer herned. Og deltager jeg i aktiviteterne. Det gør jeg. Jeg går til gymnastik og til dans og hvad der er hernede. Kan du forstå, at der er nogen, der er pensionister, der bare bliver hjemme og sidder og keder sig? Ja, fordi de har ikke noget heroppe, der siger dem, at de skulle faktisk tage en trøje på og gå en tur. De sidder bare med deres avis og ugeblad. Dem kender jeg mange af. Og der bliver de sittende, og så gider de ikke engang tage et par bærende og sko på. Så går de sådan nogle klusko og jogger rundt. Dem kender jeg mange af. Ja. Og hvor er det synd, at de ikke... Så hvis der sidder, og det gør der jo, der sidder pensionister, og du kan jo kigge ind i kameraet, Kamma, og give dem en anbefaling og sige, hvad de skal gøre for ikke bare at sidde og kede sig derhjemme. Ja, de skal. De skal tage et par rigtig gode sko på, så de kan holde ud og gå. De skal ikke gå i klusko. De skal gå i rigtig sko. Og så skal de tage en stok i hånden. Så har de følgeskab. Og så gå ud og se, hvad ud i naturen, det slanker figuren. Og mange glæder har man, som de dovner aldrig får. Og ingen er snydt med den taktfaste rytme, når vi i flok og følge går. Musik og sang, det skal vandringsmanden have. Det er jo lige fra med noget, der er digte her. Og de kan tage uden af alt det der. Jeg var flere end aften, var jeg i selskab, og det vidste ikke, hvad så sagde. Så kan jeg da give to hvide. Jeg kan så sige ligesom alle de andre, vi hører noget. Ja, så tager vi to hvide lille og en knækket søjle, står vagt om graven, smuts på en kramstafé. Her er vi, der kravler en og tryk på en ulle. I livet får hun vild og ham fred. Hun var så ærbar, stakkes lille Line, en skøn hun kun var ude af ringestand. Men se, æren agtes ikke blandt de fine, og Caroline vandt en sådan mand. Han kom en aften på sin nye cykel med lygten tændt, for det var over 9. Og hun var tryg og uforlovet, så ville skæbnen just han kom forbi. Hans navn var Carlo Victor Carlo Møller, og han var korporal i kongens hær. Og frem under hjelmen lokkede hår og skrøller. Han var så smuk i cykellygten skør. Han sagde, min kære Caroline, jeg elsker dig, ubi min skønne brud, men skøn dig, jeg har nok lavet, for i morgen drager jeg i feltet ud. Så kommer jeg hjem, bedækt med hæder, får du lejlighed med varmt og koldt vand, og fine skjertingsbrugle klæder, stol kun på mig, sit løfte han har holdt. Det var for mig, for den stakkels Line. Hun kendte ikke mænd og deres ord. Hun vandrede tuk af lykkens himmelstige og satte sig i grøftens blomsterflor. Om kap med morgenen lyste lygteskæret om deres lykkelige fællesmund. Han havde fået, hvad han havde just begært, da i signal hun løb i samme stund. Farvel, min ven. Nu kalder natmanøveren. 3 dage skal jeg slås med Trallelæs, men så har du mig igen. Farvel så længe, man rejser dig op til bot af nattens græs. Ak, korporal og spor, man herren råd. Et vandhul havde han Benesse sat. Der dumper soldaten i våget. Fik influenza, døde samme nat. Og Caroline læste i avisen om herrens stolte slag ved Trallernes. Og tilstod under sin tårer for sin fader. Ak, han er død, hos hvem jeg nylig stod. For støb blev pigen, hjemme større lugter. Lukket 7 måneder stræd, så som hun ind. I samme vandhul hendes øjne lugter svor fordom blandet af korporalens kind. 2 hvide liljer og knæ.
Du skal stoppe mig, jeg holder op. Jeg holder aldrig op. Det er da helt fantastisk. Holder heller. Kan du det hele udenad? Hvad for noget? Kan du det hele udenad? Ja, ja, ja. Det er da helt, jeg er meget benovet. Det må jeg sige. Du skal stoppe mig, ellers bliver jeg bare ved. Og jeg vil lige sige det selv, hvis der er kommet nogen her på det sidste, der ikke har hørt Kamma sidste år. Kamma er altså 94 år. Jeg er meget benovet over. To vilje, og den er altså god. Den har jeg optrådt så tit, når der er ved selskab nogle steder. Når så de synes, det bliver for langsomt, så siger de, kom her, hvor er du henne? Ja. Vi skal ikke lige have to hvide lilje og en knækket søjle. Den er så dramatisk. Den er, jamen, den er da god. Ja, den er rigtig god. Kom med. Ja, ja. Man tænker jo, og det gør jeg jo også selv, ja. Man tænker, hvad er hemmeligheden til at leve længe og godt liv? Hvis du sådan skulle sige noget, som du mener er, har gjort, at du har holdt dig i live og så frisk som du er, 94 år gammel. Hvad er hemmeligheden bag det hele? Jeg mener bestemt, at det har været den opdragelse, jeg har haft af min mor og far. Man skulle være tålmodig, man skulle være ærlig, og kunne man ikke få det dyreste at spise, kunne man jo nøjes med lidt mindre. Ikke? Ja. Jeg har haft et usædvanligt godt hjem, ja. alle vi børn. Det har vi. Det var ikke med, hvad vi kunne få af laksko eller strømper eller noget. Det var måden på. Jeg har aldrig taget et stykke mad, da jeg var hjemme, men vi har foldet vores hænder og sagt tak for mad. Det har vi. Ja. Vi har haft et godt hjem. Men mange siger jo, at det kan være maden, man spiser sundt. Du havde jo ikke så mange valgmuligheder, havde du, eller hvad, hvordan, altså når det gælder at spise, hvad man spiste. Jeg tænker på, at der er mennesker i dag, der siger, jamen, at vi er nødt til at spise økologisk mad. Nå. Og det var det vel sådan nej, set også i din... Nej, vi fik nogle kartofler, som far gravede op til os. Det var jo økologisk dengang. Det var jo, som du også sagde, man smed jo gødning ud til planterne. Rabarben snakkede om i sidste uge. Når man tømte blæen fra de små, og jamen, så var der ude i haven, og hvor rabarberne voksede. Så det er jo økologisk, kan man sige. Jo. Men vil du sige, at det har været en af årsagerne, at du spiste noget sund mad, at du stadigvæk er så frisk, som du er 94 år gammel? Jeg tror, vores mad har været god mad. Så vi får ikke, jeg har aldrig fået, som barn, har vi jo aldrig fået is og sodavand. Jeg havde ikke smagt en sodavand, før jeg blev konfirmeret. Vi fik ikke sodavand, vi fik noget vand ude fra pumpen. Ja. Ikke også, og så fik vi noget rugbrød, som mor hun bagte til os. Jeg har aldrig fået slik og alt sådan noget, heller ikke juleaften. Mm. Vi fik en appelsin om fra søndagsskolen. Ja. Og den gemte vi længe, så den var næsten ikke ved at spise, da vi skulle til at bruge den. Og vi syntes, den var så flot, og så sagde nej, jeg har aldrig fået slik. Nej. Det har jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet at have en slikkepind. Du kan bruge en iPad, men du er ikke selv sprunget med på den der, hvor du sidder og bruger den? Nej, jeg har den ikke med mig her og tager den op og så jeg skriver på den. Nej. Jeg korresponderer med mine børnebørn på den. Ja. Ikke også da? Og det er jo en god ting. Og så fotograferer jeg meget med den. Hvad så nu? Du er 94 år. Ja. Har du nogle tanker for fremtiden? Nej. Jeg tager hver dag som en gave. Jeg tager hver dag som en gave, en som gave. Den kommer. Ja. Det gør jeg. Og det gør jeg, og det gør jeg, når jeg går og snakker med alle dem, jeg kender nede på kirke. Jeg går den runde ned, når jeg går min tur og fortæller dem, hvad der så er sket. Så jeg har ikke noget ønske om at blive så meget ældre heller. Nej. Jeg tager en dejlig ting, jeg kan gøre for mig selv. Jeg siger, hver dag, du vil ikke have sorger og bekymringer. Nu kører det bare. Ja. Ikke også da. Er du glad, så må du være glad. Ja. Og kan du hjælpe nogen af de ældre omgangskreds, så mange der er meget yngre end mig, som har det dårligt, så går det den vej. Så hjælper jeg dem. Ja. Jeg er aldrig ledig sådan set, men ja, nu har jeg så haft en fri eftermiddag her. Kamma, du skal have tusind tak, fordi du vil berige os. Jeg ved med, ikke, hvad jeg gik ind til, det må jeg sige. Men det har været morsomt. Ja, ja. Du skal have tusind tak, fordi du beriger os med det, din livshistorie. Ja. Og jeg tror, at, og det håber jeg da også, at også den yngre generation har lyttet med,
på den her udsendelse, og de her også den udsendelse, vi havde sidste uge, der fortæller lidt om, hvordan det var for mange år siden her i Danmark. Men vi skal til at slutte, og vi vil bare sige tak til jer seere, fordi I hang på, og på gensyn.